En smart måde at organisere sig og holde styr på sine ting i Outlook, det er ved hjælp af kategorier. Eller farvekategorier, som det hedder. Farvekategorier, det er sådan forskellige farver, som du kan sætte på alt det, der er i Outlook. Det vil sige, det er både med mails og kontaktpersoner, opgaver og noter. Og så også i mit eksempel, som du sidder og kigger på, øh, kalenderen. Øh, jeg har valgt at lave to farvekategorier, en blå og en rød. Den blå sætter jeg på mine kurser, som jeg afholder. Og den røde sætter jeg på de møder, som jeg deltager i. Og på den måde så er det ret nemt for mig at se hvad er egentlig hvad her. Så hvis du har nogle forskellige typer af aftaler, eller fortælle typer af opgaver, eller noter, jamen så kan du lave nogle farver, som, som hurtigt visuelt kan give dig et overblik. Så jeg vil prøve at vise dig, hvordan du kan organisere med farver, hvordan du kan definere farver og anvende farver på forskellige ting i Outlook. Du kan som sagt bruge dine kategorier øh, overalt i Outlook. Nu vil jeg tage udgangspunkt i min kalender øh, og prøve at definere de her farver, jeg har brug for. Hvis jeg klikker på en aftale i min kalender, så kommer der en ekstra fan, der hedder kalenderværktøj, og der har jeg knappen, der hedder kategoriser. Og når jeg starter, eller da du starter, så vil der være seks forskellige farvekategorier. Blå kategori, grøn kategori osv. Og, og der er ikke nogen definition af dem. Det er der selv, der skal give dem farverne mening. Men jeg kunne fx godt tænke mig, at den røde kategori, den skulle tildeles til møder, og den blå, det var noget med kurser at gøre. Så det jeg starter med, det er simpelthen at gå ind og definere under alle kategorier, der vælger jeg simpelthen at omdøbe farverne. Så i stedet for den hedder blå kategori, som ikke er særlig sigende, så markerer jeg den, og så vælger jeg omdøb. Og så kan jeg kalde den her for, den skal hedde kursus. Og den røde kategori omdøber, jeg kalder den for møder, for eksempel. Der ligger også nogle andre farver. Den grønne kunne jeg for eksempel gå ind og sige, den er tildelt til alt, der har noget med privat at gøre. Og den gule, det kunne være til projekter og så videre dernede af. Man behøver ikke at bruge alle farverne, men hvis man bruger alle farverne og har brug for flere, så kan der altså også oprette nye kategorier. Du kan klikke på knappen, der hedder ny, og så kan du lave flere kategorier, hvor du så også har mulighed for at vælge flere forskellige farver end de seks farver, der var som start. Men øh, nu har jeg defineret de farver, jeg har brug for. Klikker OK. Og så når jeg kommer tilbage og siger, at jeg har et kursus, har et excel -kurs i København, så går jeg op og vælger, at det skal være den blå farve. Og så har jeg et møde her dagen efter, Jamen, der går jeg ind og definerer, at det skal være møder. Og her der har vi igen et kursus, og så på den måde så tildeler jeg farverne til de forskellige aftaler, og på den måde så kan jeg se ret nemt visuelt, hvad der egentlig er været. Men farvekategorier som sagt, kan jeg også bruge på tværs af det hele, så jeg kunne faktisk godt gå over mine opgaver, som jeg havde før, og så vælge nogle af dem, og sige, at den der hedder forberedt præsentation, jamen, det har noget med kursus at gøre, og så kan jeg vælge under kategorier her, og sige, så sætter jeg en kursuskategori på. Så man kan simpelthen gå ind og vælge at sige, jamen nu vælger jeg lige på stykker af dem og siger, at det her det har kursuskategorien, og nogle andre det har noget med noget projekter at gøre for eksempel. Nu vælger jeg lige nogle opgaver her. Sådan der. Og så sætter vi for eksempel projekter på denne her. Og så kan vi se, at jeg har en kolonne, der hedder Kategorier, hvor der sådan er nogle blå og, og gule farver her blandet. Men jeg har mulighed for, at hvis jeg klikker på min overskrift Kategorier, jamen så får jeg lagt de her opgaver ind i nogle grupper. Så, så kategorier kan så bruges på tværs af det hele. Det er altså ikke kun til kalenderen, det er altså også til opgaver osv.